Klokken er 09:49, torsdag den 29. april 2021. Og nu skal jeg lige vise jer noget andet her. Det er også over DR. Det er jo nogle af de ting, man også gør til mig, når jeg er ude på gaden, eller når jeg er nede at handle. Men jo også på landsdækkende TV. Ja, det her det er så til Maja. Hun sidder og rækker tungen jo. Der kan vi rigtig se det der, ikke? Den er i hvert fald helt ude og næsten op og rører næsen, ikke? Ui, kan I se det? Og så kommer der selvfølgelig en respons. Eller kom den først? Den kommer vist nok først, og så kom den der så bagefter. Det var sådan, det var, ja. Så først så sætter vi lige fingeren op til munden der. Og så kommer der lige en tunge ud der. Det er ikke det eneste. Vi har også fingre op i øjet her. Som om at... også en op til munden der. Og som I ser, så har de inviteret Bubber ind jo. Det er Bubber jo nok ikke klar over. Spørgsmålet er... fordi at når Bubber sidder og snakker, så tager hun også en pegefinger jo op i tændingen. I det her virvar med signaler. Og det er mens Bubber snakker. Så er spørgsmålet jo, om hun gør det til Bubber her. Eller om det her det også er et eller andet skjult tema, fordi de ved, jeg sidder og kigger med. Det er jo bare sindssyge socialdemokrater jo med deres forhold til United States of America og deres Texas sindssyge jo. Yderligere jo også jøde-tv. Desværre det er jo det at konkludere, det er jo. Svenskere, som jo styrer det derinde også. Mange af dem har sikkert også brune øjne og er hvide. Fordi det er jo hele temaet, det er jo det tema, vi har været inde på, at omforme de blåårede jo, så at de her abetro jo får en del af kagen jo. Så mange af jer har jo nok fået børn med en, der har brune øjne i dag jo. Og der kan I jo så stille nogle spørgsmålstegn, om de er en del af det her sindssyge egentlig. Der kan jo også godt komme blåret ud jo, men det er jo bare temaet. Det er jo temaet jo. Det er jo det, de har ville sammenføre mig med også, fordi nu har jeg blå øjne. Så skal jeg selvfølgelig være sammen med noget af deres sindssyge lort. Jeg skal slet ikke afle noget frem til dem der overhovedet. Så kan jeg gøre danskerne opmærksom på, hvor sindssyge de er. Og de vælger ikke noget dansk ind mere. Der er ikke noget dansk at vælge ind. DF er ikke dansk. Det er sådan et eller andet republic sindssyge og... står side om side med Socialdemokratiet, som er det her demokratiske ros over for United States of America, med deres sindssyge sammenføring bag om vores ryg jo. Men jeg ved ikke, om temaet hedder sig, at jeg skal flytte til Lolland. Jeg skal fucking ikke til Lolland, du. Og som I jo ved, så har jeg jo brokket mig gevaldigt over min nye overbo unge på også. Og som I jo også er opmærksom på jo, efter at have gjort manden opmærksom på Scary People og de tidligere beboere, som boede der jo, så har jeg jo fået krig på halsen om natten her. Det er jo så, at manden han er vågen til langt ude på natten i hverdagen, selvom han skal på arbejde. Altså, han må være på et eller andet. Eller også så tager han hjem til kæresten og sover, eller jeg ved ikke, der foregår i hvert fald noget, som ikke er helt reelt. Og nu har jeg også lagt mærke til, at det her svenske svin jo, som boede over i nummer 8 i stuen. Nogle nye, der flyttede ind efter nogle andre svenskere. Jo havde et tilhørsforhold til dem fra United States of America, som boede over i nummer 5. Som i hvert fald havde et stort flag fra Amerika ind i soveværelset, så vi ligesom ikke tvivl om, at de var fra USA. Og snakke amerikansk til hinanden, da vinduerne var åbne på et tidspunkt, også ude i køkkenet. Og på et tidspunkt stod hun jo ude foran opgangen, her hvor jeg bor. Stod hun uden foran der,
Og så ser jeg så en mand over fra den anden vej, over ved siden af herovre jo. Sådan en lidt høj gut med kasket på, med lidt udlandsk udseende, ikke hvid. Og det har jeg fortalt jer før, at han passerer ned til nummer 7. Når han passerer ned til nummer 7, mens hun står med sin telefon i hånden, så går hun fra nummer 7 af. Herefter så går jeg rundt om bygningen, og da jeg så kommer rundt om bygningen, så er der så lys over i nummer 8. Og i den her periode mellem jul og nytår, tror jeg nok det var, der var manden jo ikke hjemme i sin lejlighed over i nummer 8 i stuen til venstre. Og der er jeg faktisk sikker på, at han egentlig gik ind i den lejlighed. I den periode følger jeg mig i hvert fald overvåget fra den lejlighed, da de har udsyn til hele vejen herude. Jeg kan ikke finde ud af, om det er den mand, der hoster, når de her mennesker over i stuen kommer hjem. Der er i hvert fald et eller andet der. Den mand, han er også sammen med Thailand, og så kan jeg så koble ham sammen med overboen ovenpå. Der er et eller andet med de der thailændere der, og jeg ved, at det er amerikanerne. I ved, at der var en Vietnamkrig engang jo, og Thailand lå lige ved siden af, så efter krigen, så skete der et eller andet med hensyn til Thailand i hvert fald. Det er altså Amerika, som jo så skal hedde sig tyskere, som jo ikke er tyskere jo. Det er jo det, de repræsenterer i DF jo. Det er der jo ikke ret mange, det er rigtig mange, der forstår noget af. Og på grund af alle det her sindssyge mere, og at de her mennesker jo, som både har muslims baggrund, det er jo også russerne, vil jeg gerne lige minde om, med deres samarbejde med Iran jo. Det folk har jo også et eller andet syn på vores folk heroppe jo, som meget gerne vil have en dansk kvinde heroppe jo. Det er jo ikke kun muslimerne jo, altså det er jo også jøderne. Jøderne ser man desværre bare ikke. I ser dem ikke i dag jo, for de ser nok ud ligesom os, på grund af 2. verdenskrig jo. Så har de nok fået deres succes med at sammenføre deres folk med os andre. Jeg kan selvfølgelig også stille et spørgsmål med hensyn til min egen baggrund, om der overhovedet er noget der. Muligvis. Muligvis. Da jeg er jo barn af nogen, som er børn af nogen fra efter krigen. Og temaet er jo også, at omdrejningspunktet er jo X. Man vil gerne være en del af X. Men sandheden er jo, at X bliver jo udryddet jo, altså fordi at de skal sammenføre sig selv med X. Så har de ligesom deres på det rene med deres næste efterkommer jo. Så kan man jo så mene, hvad man nu engang har lyst til jo, at der kommer flere ud af det. Det ved jeg ikke, om der gør. Så kan man så bilde folk ind, at det er mere stabilt. Det ved jeg ikke, om det er. Jeg føler mig sgu stabil nok, hvis jeg ikke havde de naboer der. Hvis jeg ikke havde de naboer, så havde jeg været i fuld harmoni. Og haft virksomhed i dag og kone og sådan noget. Og hele omdrejningspunktet er jo, at andre mennesker har blandet sig i mit privatliv her. Jeg skal da ikke have noget af de der svin der. Hvad tror de selv? Jeg tror de selv, jeg er deres lille valp, som de ejer. Hvad tror de selv? Jeg tror de selv, jeg skal have et eller andet lort ind her, som bor der 24 timer og laver noget, når jeg ligger og sover her. Hvad? Det er jo det, manden gør unge på jo. Når han vågner om morgenen, så kan jeg ikke vide mig sikker på, hvad han foretager sig. Nu var det sådan, så jeg lagde mærke til, da jeg lagde mig til at sove.
Det var sådan, jeg blev bevidst om, at han havde ændret adfærd ovenpå efter Scary People. Og det var jo, at jeg lagde mig ind og sove jo i soveværelse. I soveværelse, der er også en eller anden helt vild lyd. Helt vild lyd, og jeg kan ikke finde ud af, om det er fra fyret af, eller om folk har rettet et eller andet ind mod min lejlighed her. Så det er helt ekstremt i mit soveværelse. Det siger... når jeg går ind i min stue, så er ligesom om lyden ikke er så ekstrem som inde i mit soveværelse. Jeg ved, rørene siger noget nede i kælderen, men jeg ved ikke, om det er fyret nede i kælderen. Eller om det er fordi, at som I har set, som jeg jo lige har vist jer, så viste jeg jo min tablet, jo, at reklamerne de går væk, når jeg trykker dem til. Ligesom om der er sådan en puls, der kører rettet ind mod min lejlighed. Det er ikke det eneste. Vi har jo stået ude i haven på et tidspunkt også, hvor vi stod og optog. Den film er faktisk længere nede. Så stod vi og optog derude. Og så slåede jeg videoen ned, og så kom der sådan en ubåd-lyd på. Bruh, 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 bruh. Den kan jeg jo gå ned og finde. Den er jo nok dernede et eller andet sted. Ellers så har jeg i hvert fald gemt videoen, hvis det er, at de har været andet sletten. For at fjerne deres spor, så folk ikke ligesom kan forstå, hvad det drejer sig om her. Man booster alt andet væk her. Og så tilkobler man sig det, og så sidder man jo og vejer det, om det skal gå igennem til mig. Det skal jo have noget at gøre med deres sindssyge, jo. Ellers så går det ikke igennem til mig. Jeg skal ikke støtte om de der mennesker der. Jeg ved ikke, hvad de foretager sig. Hvad bilder de sig ind? Hvad fanden er for noget klam? Bare fordi vi er en del af United States of America og deres tyske sindssyge, så skal vi have et eller andet jødeorganiseret, intelligent ros, der skal sidde og tage os andre som eksperimenter og kalde os robotter og sådan noget. Fuck dem der. Bare fordi vi måske har forhud eller noget, og kan gøre det med os selv. Ja, der vi er. Hvad? De vil i hvert fald gerne have en lille robot, ikke? De må være i stand til en del, jo, siden at de bliver kaldt robotter, jo. Men nu har jeg lige yderligere en gang i hvert fald pophart over for jer alle sammen derude, at det her det foregår på landsdækkende tv, i jeres allesammens tv. Noget I selv kan også være opmærksom på for efterdags. Nu er jeg sådan, så jeg skal jo finde mig det her fra Socialdemokratiet jo konstant, når jeg er nede at handle. Når jeg går på vejene jo. Det er jo så stykke, de der røde svin er jo. Det er jo den eneste måde, de føler, de ligesom kan vinde et eller andet over os andre her, jo. Det er værd at ty til mobning, fordi de politisk åbenbart ikke kan modargumentere. Vi ved jo godt, hvordan folk de begynder at tage sig, jo, når de er i afmagt, ikke? Og de kan i hvert fald ikke lide, at man rammer dem lige præcis, hvis de foretager sig noget, som folk nok ikke bryder sig om, skal I se. Som de måske udmærket godt ved er forkert. Men gør det i henhold til en eller anden tro, de har om os andre. Og derfor så undskylder de sig over for sig selv, at de har ret til at pille ved vores liv. Nu er der også en rimelig stor provokation, at de lige har inviteret Bubber ind i studiet. Fordi det er jo sådan, det er jo det, de gerne vil have, det skal hedde sig. De vil jo gerne gøre mig til et monster. Det er jo lige præcis det, de har siddet og arbejdet på her, jo. At gøre mig til et monster. Ved at sidde og forhindre mig i at nå en dansk kvinde, da jeg var ganske ung. Jeg vidste jo ikke, jeg var offer for et eksperiment. Jeg vidste jo ikke, jeg var offer til et sindssyge, som ønskede at kapre mig til et eller andet gargak. Eller bare ønskede egentlig at forpure min næste generation, jo.
så det ikke bliver overlænt, og som alle de sorte jo siger, at white supreme jo, altså der, de jo siger det jo selv jo, så må der jo være noget med snakken af de hvide er supreme. Ja, også en dum argumentation at bruge i en racekrig over United States of America. Man skal ikke gå ud og bekræfte, at de er overlegne, vel? Altså. Alle vil jo gerne være overlegen. Det er jo lige meget, hvad de beskæftiger sig med, om man reparerer biler eller er sygehusmedhjælper, doktor, eller hvad ved jeg, så vil man jo gerne være overlegen til det, man nu engang foretager sig. Alle vil jo gerne have 13. Og her siger man jo, at de ikke ønsker 13. Og det at være hvid er lige med, at man får 13, altså det skal man nok ikke lige sige, vel? Nu kommer vi lidt sådan på et skrådspor. Men det er egentlig bare for, at det er ligesom folk, de kan forstå, hvad det her det drejer sig om. Den mand, der bor oven over mig, han har også brune øjne, vil jeg gerne lige meddele folk om. Jeg skal ikke have noget af den der mand. Tror han bare, han skal flytte ind oven over mig og presse ind i mit liv, ligesom Søren Bak og Michelle Nielsen også gjorde. Som jeg så også skal stille spørgsmålstegn ved de tidligere beboere før Søren Bak og Michelle Nielsen. Om de egentlig har foretaget sig, det egentlig altid. Imens jeg har boet her. Det er selvfølgelig i dag, stiller jeg spørgsmål omkring det. Men det er også som om, at det også var planlagt, nemlig fordi, at de sørgede jo for, at Søren Bak og Michelle Nielsen flyttede ind jo. Og på det tidspunkt blev de vist nok opmærksom på, at jeg havde en tidligere interesse for noget kampsport. Og det var i samme periode også, hvor jeg tog min kære hund, som de jo gjorde syg, men jeg fik tilbage igen jo. Okay, det har jeg så også lidt forståelse for, at det gik så galt, fordi de må have larmet godt, altså. Men okay, jeg skulle hjælpe alle og sådan noget, og så kom jeg selv i fedtefaget, og det var bare ligesom om, at inde på Christiansborg, at man udnyttede sig af situationen. Fordi man åbenbart helt tilbage til dengang muligvis havde fokus på mig. Og det er også sådan lidt sjovt, fordi hvis jeg går yderligere længere tilbage, til jeg var 20 år eller sådan noget, så kan jeg huske, at jeg var med til at arbejde i en dyrehandler. Jeg hjalp lidt til en gang imellem, for hyggens skyld. Og jeg kan huske, der blev stjålet noget med nogle skildpadder, eller hvad fanden det var. Jeg håber virkelig ikke, at der har været sådan en bevidsthed om mig helt tilbage til dengang, hvor man yderligere, da jeg var 20 år, 21 år muligvis, jeg kan ikke lige huske, 22. Om det også har været, nu har man jo kaldt mig skildpaddesnegl igennem rigtig lang tid jo. Fordi at jeg ikke mænger mig i deres kvinder, og fordi de skal have det hele med. Som ham manden i huset herover, som er jo blevet rigtig fint jo, ved siden af Vadeholmen, som jeg kan kigge over til herfra, stod og snakke i sin telefon, at hvis jeg skulle have noget sex, så skulle der i hvert fald være opsyn på og sådan noget. En eller anden fremmed mand flytter ind derover, rødhåret spadsalort. Står og snakker lige pludselig om mit liv på den måde i telefonen ude i haven. Jeg ved bare godt, det var mig, han snakkede om. For det er lige præcis det, der bliver foretaget her, jo. Og det er også det, jeg gerne vil have fokus på. Fordi hvis de her røvhuller, som blandt andet sikkert er DF og konservativ, ja, desværre, folkens.
om de har fokus på vores andres sexliv og samliv. På grund af et eller andet jødisk tema til aber og drager. Ja, det er jo den kategori, jeg kategorier det som. Aberne vil gerne vaccinere os, så vi ikke er drager mere, så vi bliver gjort til en af dem. Er det ikke rigtigt? Men dem, som er drager, ønsker ikke at blive gjort til en af dem, men gerne bibeholde deres væsen, som de nu engang er, så de kan blive elitesvømmer og andet. Ja, de står vel nok ikke så forkert, hvis i hvert fald sådan nogle typer, de bliver elitesvømmer. Altså, det må hun jo have været jo, fordi at der var en, der sad og holdt sig for næsen og sad og pegede over på den her smukke unge pige jo. En mand yderligere endnu en gang med brune øjne, som jo sikkert arbejder for All Media, da han jo har sin egen radiostation. Som vi så yderligere endnu en gang kan stille nogle spørgsmål omkring, om han også er en del af et eller andet Abraham Jøde FN-sindssyg fra udlandet jo. Jeg synes snart, at det sådan begynder at danne sig et billede, hvor folk de ligesom kan se, hvor de står henne. Så derfor så synes jeg, at I skal gå ud og kigge godt og grundigt i spejlet af jeres hår. Gyldent, eller er det sort eller brunt? Jeg synes også, at I skal ud og nærstudere jeres øjne. Det er nok noget af det vigtigste i hvert fald. Er de brune, eller er de blå? Jeg kan huske, en, der sagde, at vi er fisk. Ja, hvis man tager en fisk, så har han en skæl. Det har en drage også. Den bliver også tit fremstillet som med skæl. Og nu er det sådan, så de her sindssyge mennesker med deres brune øjne og deres organiserede mafia-militærlort security-sindssyge, ud over os andre jo, mener jo, at de skal have en robot. Jeg kan huske, at jeg opfattede noget på et tidspunkt. Jeg kan ikke lige huske, hvordan jeg opfattede det, men det var ligesom om, at fra den amerikanske ambassade, at de strømmede til den amerikanske ambassade og strømmede ud fra den amerikanske ambassade, de amerikanere, og ville have deres egen lille robot. Og det var det, jeg blev kategoriseret som robot, jo. Det ord har jeg hørt på et andet tidspunkt også, med at tyskerne blev kaldt cyborgs. Så spørgsmålet om de her, dem de kategorier som dragemennesker, egentlig bare bliver gjort til robotter. Det er sådan et andet ord for det. Deres overlegenhed. Og så er det jo så, jeg kommer til det. Hvad var 2. verdenskrig omkring? Altså nu, dem der repræsenterer 2. verdenskrig i dag, kan man ikke stole på, okay? Der er sådan eftermæle efter krigen. Så når I tror på et eller andet med hensyn til det, så er det sikkert ikke det. Ligesom DF. Det er bare et eller andet republic, sindssyge jo, som jo også sidder over i United States of America, jo. Det sidder faktisk nogle steder, nogle stykker, eller nogle, det sidder nogle steder på jorden, i hvert fald i nogle lande, ved jeg. Men spørgsmålet er, og Hitler havde jo noget imod jøder. Jeg ved jo ikke, hvor langt det her det går tilbage. Men at de har kapret os på den her måde her. Ja, okay, nu er vi digitale i dag, så tiden er en anden.
Jeg ved ikke, hvordan det har foregået tidligere, om det også har foregået tidligere. Og jeg ved ikke, hvordan det kunne foregå tidligere. Jeg ved i hvert fald, at temaet går meget langt tilbage i historien. At jo længere tid man går sådan tilbage i historien, jo mere vampyrlignende typer eksisterede førhen. Altså folk, der sugede på andre mennesker af deres idéer og deres mulighed for at kunne tænke nyt, da jo længere tid man går tilbage i tiden, jo mere muligt var det at tænke nyt. Jeg har i hvert fald en rimelig omblomstring med hensyn til, at de begyndte at lave fly og meget andet jo. Var det i 1500-tallet, eller hvornår var det? Det må jeg ikke lige hænge mig op på. Så dengang fandt der altså også nogle klamme mennesker. Og om det også var genereret fra et eller andet statsligt militærlort, det ved jeg ikke, men det kunne man jo godt tænke sig til i hvert fald. Ligesom det her, jeg er vidne til også i dag, jo, som styrer hele managen i dag. Jo. Og det er jo det, jeg siger. Hvad gik anden verdenskrig ud på? Det gik nok ud på rigtig mange ting. Men var det et opgør? Var det et opgør mod, at vi havde et eller andet sindssyge religiøs folk, som sad og sugede på dem, de anså for at være drager, robotter, cyborgs og hvad fanden de ikke kalder os? Sexmaskiner, autister, you name it. Var det et opgør mod de her abelignende religiøse mennesker, som har opfundet en eller anden tro, som de mener, at de var en del af, og derfor har hjernevasket os alle sammen, fordi det engang var et opgør mod romerne, som hvor at kristendom jo så blomstrer op dengang jo. Men det går jo lang tid tilbage. Vi jo lever jo bare et eftermæle af fortiden jo. Og det er det, jeg spørger om. Hvad var 2. verdenskrig? Forstod vi andre ikke, hvad det gik ud på? Var vi ikke informeret under 2. verdenskrig? Vidste det nordiske folk ikke, at de kunne blive taget til fange på sådan en måde her? Eller er det noget, vi har fået efter 2. verdenskrig? Men jeg tænker, der er døde rimelig mange jøder, så der må have været rimelig mange iblandt os dengang. Eller er det bare tyskerne, der var sindssyge? Ja, jeg har spørgsmål, det må du godt høre, ikke? Det er jo klart, når der er sådan nogle spasse svin her. Der ødelægger min nat, for jeg ikke kan lave noget, når han ikke er hjemme mange på. Det, jeg tror, det er sådan noget, det drejer sig om. Så de ikke kan få det hele med. Ja, når jeg lige har gjort rent og sådan her, så bliver den her lejlighed i hvert fald sat til salg. Så finder jeg noget, der til leje derude. Hvor jeg i hvert fald føler, at jeg kan få noget fred for de her sindssyge mennesker. Og spørgsmålet er, om det kan lade sig gøre. Det ved jeg ikke, det må vi se. Men ja, det bedste er jo at gøre sådan, så folk de kan se sig selv bo et sted jo, så det bliver man jo nødsaget til jo. På den måde så, også nu når der bliver lavet letbane og sådan noget, jo, så kan det være, at husprisen også stiger og sådan noget, så så man kan jo selv lige sådan gøre det lidt pænt her jo, ikke? Og ja, så må jeg jo sætte lortet til salg jo. Skal jeg få noget fred? Skal jeg flytte et sted hen, hvor jeg kan blive gammel? Som de jo nok foreslår også i det der lorteprogram, at jeg skal flytte til Lolland. Så de kan indtage hele København jo, deres svenske jøderøs jo.
Jeg ved ikke, hvad det er. Undskyld, jeg siger jøderås, men altså, det er jo det, jeg anser det for at være. De her hvide mennesker med brune øjne jo, som har transformeret sig til at se hvide ud jo. Det er sådan, jeg opfatter det. Der er jo hele det her intelligente tema over mennesket i dag jo. Og jeg ved ikke, om det der slavefolk egentlig blev skabt til, at de kunne transformere sig via en ny generation i noget bedre avl. Jeg ved ikke, om der går nogle ting galt for de her dragemennesker. Ja, det kalder vi dem jo nu. Jeg ved ikke, om jeg er en del af dem. Det kunne jeg godt forestille mig, at jeg var. Om der går et eller andet galt genmæssigt, og der kan gå et eller andet galt genmæssigt. Nu er det jo sådan, så jeg jo påstår jo, at menneskeheden er meget ældre, end vi overhovedet får noget at vide om jo. At det var menneskeheden, der muligvis slog dinosaurerne ihjel, da vi kom hertil. Og det er derfor, vi har et eller andet relationer til Mars, jo, og det er derfor, de også tager til Mars. Altså, det kan jo, så langt kan vi jo godt tænke, ikke? Nu er der jo blevet fundet store skeletter på Mars. Det har jeg blandt andet personligt selv. Det klip, eller det billede, kan man jo gå ind og se på min Facebook. Der er faktisk et rimelig pænt billede på Facebook af et skelet, som minder om en dinosaur i hvert fald. Kæmpe dinosaur på Mars. Det havde man altså på Mars en gang. Jeg ved, om vi går lige så lang tid tilbage, som da de uddøde også på jorden. Og har de her Republic et eller andet forhold til månen deroppe? Og har der været en eller anden krig førhen, der har ødelagt funktionen på månen muligvis? Vi ved også, at de lige har bombet månen for... Ej, det er faktisk ikke så længe siden. Åh, det er et stykke tid siden efterhånden nu, ikke? Men af hvilken årsag har de lige gjort det? Er det her fordi, at vi har sådan en dødstjerne, ligesom de repræsenterer det i stjernekrigen? Som har destrueret andre planeter også ude i universet, fordi vi har jo sådan en hel bælte rundt om os af meteorsten. Så hvad skete der i virkeligheden egentlig, da dinosaurerne blev udryddet dengang? Var der to planeter, som gik til grunden dengang, som destruerede hinanden? Var det en eller anden flyvende dødstjerne ude i universet? Som månen jo. Der er jo mange, der har lavet film omkring månen og stillet spørgsmål omkring, hvad det egentlig er. Fordi den ser ud, som den jo gør. Den ser jo menneskeskabt ud jo. Med det fine billede, der er der jo. Hvor længe har vi været styret hernede på jorden? Og har den forskning, der har taget... Der har været iværksat hernede engang, som har skabt et slavefolk. Hvad er det egentlig gjort af? Var det for at transformere dem selv? I at gøre dem selv stærkere? Var de mere spinkle selv, eller hvad? Altså, så vidt jeg kan se... Men jeg kan se, jeg så repræsenterer de i hvert fald en eller anden form for abe, ikke? Og så er der nogle menneskeskikkelser efterfølgende, 4 stykker endda. Og så blev vi styret en gang af nogle skikkelser med horn.
Jeg har mange spørgsmål omkring de der ting. Og vi daterer vores tid fra Jesus Kristus, som er snydt ud af jødedommen. Men jeg ved ikke, om det er jødisk. Det kunne være for romerriget. I kan godt se, at når man sidder med de her emner her nu, altså, så bevæger man sig sådan rimelig bredt ud over det hele, fordi hvad drejer det sig om? Altså, der er jo mange ting, der spiller ind, jo. Og så kan de der mennesker jo bare sige, at man er psykisk syg, fordi at man gaber over lidt for meget, jo, ikke? Det er jo klart, man gør det. Andre mennesker sidder med ens sexliv og ens samvær med andre. Har en eller anden totalt besat støjer og boende ungen over mig. Totalt besat. Er vågen hele natten, fordi han skal foretage sig et eller andet om natten. Det vil sige, at man er næsten nødsaget til at omlægge sin rytme. Til at sove, når han er på arbejde. Og være vågen hele natten, så man ved, at manden ikke sidder ungen over en, når man ligger og sover. Det er det, vi har erfaret tidligere jo med MMA'eren jo fra Nordvest. Militærmanden fra Næstved Kaserne, som havde et eller andet at gøre med Esbjerg. Nu har de her mennesker jo førhen jo i hvert fald arbejdet på at ønske, at jeg skulle være sammen med unge piger, jo. Det har de jo arbejdet rigtig stygt på. Og så har de jo så afholdt mig fra helt normale danske piger, der var gamle nok, jo. Og altså, jeg ved jo godt, hvad det går ud på, jo. Kommer man til at træde forkert med en ung pige, jo, ja, så har de jo ligesom krammet på en til psykiatrisk afdeling, jo. Så kan de jo tvinge deres medicin ned i en. Og det er jo der, vi er. Det er jo sådan nogle krumspring, de bruger jo. Ja, jeg er sgu ligeglad, jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg ved godt, jeg har været udsat for en sammensværgelse. Og det tror jeg også, folk efterhånden godt kan se på det hele. Og det er bevidste om det. Men hvor de står henne, det er jo så spørgsmålet, hvor de står, ikke? Jeg ved jo godt, at de er røde, og de er socialdemokrater. Og de synes, det er jo så dejligt med socialdemokraterne. Det ved jeg jo meget godt, det er i hvert fald. TV2 er ikke tilgængeligt. Så skal man betale penge for det jo. Men det kunne jeg sgu godt, ikke? Men de opkøbte jo X-Factor. X-Factor har noget at gøre med Texas. Så man kan godt stille nogle spørgsmål omkring, hvad der lige foregår der også yderligere. United States of America. Og der er jo sikkert, altså det er jo sådan her, jeg ser på det. Bor man i Danmark, så bliver man begrevet af de her udlændinge fra United States of America. Og så har vi også de her medspillere fra Rusland af, ind over Sverige. USA går også ind over Sverige eller noget. Igennem England også, der er også et eller andet der. Vi ved i hvert fald, at Amalienborg er knyttet op til Frankrig. Og nu har vi EU og Bruxelles i dag, så det er sådan et stort mismask af hemmelighedskrammeri jo alle steder fra. Og vi ved jo godt, at hvis vi er bosat inde i Tyskland og i Danmark, og sikkert også Sverige og Norge og Finland, for den sags skyld også alle de nordiske lande, Island også, Grønland, Færøerne og så videre. Ah, måske ikke Grønland, men Færøerne. Så ved jeg godt, at hvis man bor her, og man ikke accepterer deres sindssyge, og man insisterer på en anden en med blå øjne, ligesom det, som de repræsenterede i Tyskland, altså får man sådan en form for krig på halsen, hvis de først sidder ind over ens person. Hvis de først kan spotte, at man insisterer på det, så får man altså krig på halsen, bærer ens ryg på en måde, så man ikke kan komme efter det via lov.
fordi de er sikkert loven selv jo. Det er sådan efterhånden sådan, jeg er begyndt at tolke det derude fra Vestegnen. Alle de her politifolk har også en eller anden, som om at de har også en jødetro. De alle sammen har stort skæg og fandme ligner noget, der er værre end HR'erne selv jo. Altså som om de har en eller anden Moses-tro, de her sindssyge mennesker jo. Ja, politiet er jo blevet også sindssygt i dag jo. Jeg ved jo ikke, hvad de har et eller andet, også et eller andet bag i lukkede døre. Altså, sikkert også militærfolk jo, som er blevet omrokeret til, ja, til panser. Det er ikke engang sikkert, at de danskere, de der politifolk, vi har i det land her. Jeg ved godt, hvad PET har gjort af i hvert fald. Og jeg har insisteret på, at det er amerikansk, og jeg har ikke en skid med Danmark at gøre. Og jeg er næsten også sikker på, fordi det har jeg set, at amerikanerne gør, de lægger alle de her nøgleord inde alle steder. Det kan man også se i visse partier inde på Christiansborg, har lagt de her nøgletemaer og nøgleord ind til deres sindssyge. Bare et eksempel. Sådan en som Pave er blevet valgt ind i konservativ. Han er bøssekal, og så er han sammen med et eller andet brunåret brunt. Og det er jo bare lige det tema, der vi er inde på, jo ikke? Og mange politifolk er jo konservative, jo. Det er sådan et eller andet konservativt parti, jo. Som jeg også i dag insisterer på, har et eller andet med jøderne at gøre, også eftermæle efter krigen på en eller anden fasong. Altså, vi kan også bare komme et andet eksempel, altså lang balle. Altså, det er også et sjovt ord, ikke? Okay, hedder han virkelig det, eller er det sådan et eller andet, man har skabt? Altså, en lang balle, ikke? Det kan være en lang skideballe, ikke? Ah, måske godt være, jeg ser ting, jeg ikke skal gøre, fordi jeg ser alt muligt på tv, som jeg lige har vist jer. Så derfor så strækker vi den lidt længere, så andre også kan blive sådan bevidste om, at de her nøgleord eksisterer derude, og det her tema, det eksisterer i fuld virke. For at insistere på at have sit privatliv og selvret til selvvalg. Altså, så skal man blive gjort til et monster, og hvad ved jeg, så er man det ene og det andet. Som man jo ikke er. Det er jo dem, der sidder og kontrollerer lortet, jo. Sidder og styrer det og åbner op og lukker ned. Det er jo dem, jo. Det er jo det der militærrøs, jo. De er sikkert også nok velinformeret over, hvis du sidder og skriver med en rigtig sød pige, og du er i 20'erne. De er sikkert rigtig velinformeret over, hvis du sidder og skriver med en sød pige, om hun så er 14 år, eller om hun i virkeligheden egentlig er 17. Der står hun er 17. Så op i dit hoved har du jo ikke gjort noget forkert, jo. Du har jo med god tro jo skriver med en pige, som er 17 år. Altså over den kriminelle lavalder, ikke? Men når de har mulighed for at åbne døre og lukke dørene, jo, altså, så kan det også være, at de har mulighed for i hvert fald at nærstudere, hvad hun er for en. Og så kan de jo, hvis de ved, at hun er 14, og hun ikke er 17 år, så kan de jo bare åbne dørene til hende, jo. Så kan hun så sidde og skrive med en mindreårig pige, jo. Og det er på den måde, jeg mener, at de hurtigt gør en til et monster, selvom man ikke er det. Når man så finder ud af, at det stod på i mange år, at de har siddet og lukket ned og åbnet op og lukket ned og lukket op, ja, så får man jo en brist ind i hovedet lige pludselig. Så går man jo ud for at se, hvor mange der egentlig kan komme igennem til ens telefon. Er danskerne? For det er det, de har lukket væk fra en. Danskere med blå øjne. Og hvide. Hvis det er det, man gerne vil have, så mener jeg ikke, der er andre, der skal blande sig i det. Hvis man vil have en med store bryster, mener jeg heller ikke, der er nogen, der skal blande sig i, at man skal have nogen med små. Og så videre. Jeg skal ikke komme og sige, at jeg er racist, hvis jeg vælger hvide til frem for sorte. Hvis det er det, jeg tænder på, så fuck ja.
jeg er ikke fortaler for et eller andet imperium af et eller andet sindssyge, som udgiver sig for at være noget, som de ikke er. Som jeg måske har nogle ligheder med. Jeg har sgu ikke noget til fælles med de mennesker, der sidder over mit liv her. Jeg har sgu ikke en del af dem, hvis de sidder ind over mit liv på den måde der. Hvad tror I selv? Jeg tror bare, man skal presse ind i mit liv på den måde der. Så bare regne med, at jeg er en af dem. Fuck dem. Hvad er det noget? Har fået at vide. Ved du, hvad det er, du har gjort? Ved de, hvad det er, de har gjort mod mig, hva'? Lad os vende den om. Fordi det er jo nogle af de kommentarer, jeg skal finde mig i, hvad jeg har gjort. Ved de, hvad de har gjort? Hva? De har været med til at udrode mig, de svin, på deres sindssyge lortetro. Nu er det sådan, så nazierne blev kaldt stormtroopers. Og så har vi jo det der stjernekrigsbillede igen jo. Så går de også alle sammen til tysker og nazier, hvis vi er hvide og har blå øjne. Men spørgsmålet er, om der ligger yderligere i det at være stormtrooper. Har det noget at gøre med vejret? Er der sådan et guddommeligt folk af X-Men? Ja, altså, jeg stiller også spørgsmål, jo, fordi det er jo ikke mig, der har skrevet Stjernekrigen. Altså, nu har jeg bare lige kunne se en udsendelse her forleden jo omkring 2. verdenskrig, jo, hvor de kaldte dem stormtroopers, altså nazierne. Som egentlig ikke skal blive kaldt nazier, men nationale socialister. Nazier er et ord, som er genereret for dem, som vandt krigen. Men ellers er det jo nationale socialister. Socialister. Ja, socialdemokrater, ikke? Demokrater, ikke? Nationalister. Ja, I kan jo selv studere frem til det. Altså, politikken er der sikkert stadig. Måske ikke så ekstrem som under Hitlerstyret med store imperium, og jeg skal komme efter dig, ligesom i et diktatorland jo, som Kina for eksempel. Næsten som om, at man ønskede at kopiere det. Bare i et nordisk billede. Uden andre former for trossamfund, som kunne pille ved det, de ønskede at skabe. Såsom jødedommen og... Jeg ved ikke om, hvordan det er med kristendommen og sådan noget. Men som I også ved, så er der jo mange unge piger i dag, jo, der bliver hjernevasket af sangindustrien, og de ved jo ikke, hvad alt det der er gjort af, jo. Altså, det er jo også købt og ejet af det her intelligente agentlort over i Universitets America. Der sidder nogle producer bag i, jo, som ejer alt det her, jo. Det er også det, jeg lige har været inde på med hensyn til X-Factor, jo, som jo havde et forhold til Texas over i Universitets America, jo, lige pludselig, jo, så tog de jo det over, jo, ikke? Og så må jeg så spørge sig selv om, hvad X-Factor er gjort af, om man ønskede at støve X. Men altså X, et folk af X op heroverfra, og så ligesom inviterer dem over i Amerika, fordi vi har de her producer, som har deres temaer. Det er jo det her tema, jo, alt sammen er gjort af, jo også. Du kan ikke se en film i dag, jo, uden at der er et eller andet tema bygget ind i det. Som skal hjernevaske os alle sammen, når vi går ind og ser film i dag, jo. Jo længere tid I går tilbage med hensyn til filmene, jo mindre ekstremt var det på sådan et intelligent niveau, som det er i dag. Men temaerne har jo selvfølgelig været der førhen.
I dag er man bare meget mere smart. Så ja, de unge, de har jo ikke noget imod en eller anden flot, brunåret, sorthåret fyr i dag, jo. Men de ved ikke, hvor den der hjernevask kommer fra, jo. Som et eller andet italiensk sindssyge, jo. Som jo også er jøder. Som de jo også synger om, at de skal lave et nyt fjæs. For det er jo temaet. De skal ikke lave et nyt fjæs. De vil jo bare gerne eje en del af os. Det er jo sådan, det er jo. Men hvad de i virkeligheden egentlig gør, så udrydder de alt, hvad der er blåret og blondt. Det er også en anden sjov lille ting. Blondie. Blondie. Altså. Die. Det er bare mig, der synes, det var sjovt at lige tænke lidt over det. Gud, hvor langt tilbage det ord, det går. Men nu kan I alle sammen blive opmærksom på de der mennesker, som styrer vores tv, det der magtapparat. Det er jeres licens derude, der betaler til det der magtapparat, I selv sidder og kigger på. Og de kan tillade sig på offentlig tv og gøre, som de gør. For jeres penge kan de bruge det der som, jeg ved ikke, om det er mobning, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Er det en håndtrækning? Er det hjælp? Eller hvad? Anser man det for at være hjælp, eller hvad? Eller er det en eller anden form for mobning? Eller, jeg ved ikke, hvad det der er. Noget andet er jo også, I kan jo se, at jeg lige tidligere på dagen jo snakkede omkring laksesalat. Som jeg jo siger, at jeg nok mener var fra Meyers køkken. Så bliver han jo venligt inviteret ind i studiet og bliver pænt informeret, jo. Og så sidder de og laver tegn på tv, jo. Så jeg ved i hvert fald, at DR i hvert fald er med til at generere denne her, det her sindssyge, jo, som jeg også skal finde mig i fra min overbo. De er jo så søde og rare at kontakte alle jer i forbindelse med de her svin, jo. Yes, jeg anser dem for at være svin. Det er Amerika, jeg har haft et problem med lige fra starten af, jo. Det var mig, der har siddet og sagt, at jeg var for mig at slå dem ihjel, fordi jeg vidste jo ikke, hvem det var. Jeg gik jo helt bananas ind over Facebook, jo. Fordi jeg fandt ud af, at de havde siddet og foretaget sig det der med at lukke dørene og åbne dørene. Luk vinduerne og åbne vinduerne. Luk vinduerne og åbne vinduerne. Så fandt jeg ud af, at det var sådan et eller andet pølseorganiseret sygeligt pis, som havde tilhørsforhold over i Lyngparken. De så i hvert fald pølsetyske ud. Jeg skulle aldrig have været inde på psykiatrisk afdeling, jo. De der mennesker skulle have været buret væk, jo. Men det er jo deres krig mod Hitler, jo. Så Hitler ikke kan genopstå, fordi de er umiddelbart godt klar over, at de foretager sig noget, som de ikke skal. Det er jo der, vi er. Og det er jo nok også derfor, de er bevidste om, at Hitler han kan blomstre op når som helst. Fordi de foretager sig noget, som de ikke skal, ifølge deres tro. Ind over vores folk, ind over jer. Den der hvide, asiatiske russer, som også er til stede herovre, jo. Det er jo sådan, de ser ud, jo, altså. Sådan en splice der med lidt skæg, veltrimmet skæg og sikkert brune øjne med en hvid. Ja, jeg kalder dem den hvide asiater, jo.
Nå, nok om det. Nu vil jeg bare gerne lige vise jer det indslag her. Det følger i hvert fald, altså jeg ved ikke, om skal man være bæret over, at de inviterer Maja ind i studiet, efter jeg lige har gjort opmærksom på deres laksesalat? Eller skal man føle sig irriteret, fordi de er så stygt ind over mine ting og mit liv her? Okay, det kan man sådan acceptere, fordi jeg har selv udgivet det, så er det ligesom okay, ikke? Men så er der så alle de her fingertegn på tv. Er det til mig også, eller hvad? Ja, nu kan I jo netop se, at der er en direkte forbindelse. Og så er spørgsmålet jo, om det er direkte til mig. Nu er det jo ikke bare en påstand længere. Nu kan I jo se det. De inviterer mig ind, lige efter jeg har gjort opmærksom på det jo. Med hensyn til laksesalaten. Så nu er det jo ikke bare en påstand. Nu kan jeg jo ikke bare komme og sige, at jeg er sindssygt i hovedet. Det er jo også bare mennesker, der laver det der program der. Det er jo bare journalister også. Så fuck jer. Yeah. I kan få fingeren gav. Fuck psykiatrisk afdeling der. Fy for saten der. De er udmærket godt klar over, hvordan tingene hænger sammen ude på psykiatrisk afdeling også. Men de spiller bare dumme derude. For at kunne bibeholde folk derinde. Det er med mig groft, synes jeg. Jeg synes fucking, det er groft derude. Det er også derfor, jeg ikke forstår, at det kan eksistere derude. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, at det kan bare være plantet derude. De der læger derude, de skulle fyres jo. Så skulle der et andet hold mennesker ind, som slet ikke noget af det gamle. Helt lortet skulle fyres derude. Og så skulle der ansættes nogle helt unge knoldsparker. Og på den måde kunne man måske ændre måden, psykiatrien den kører rundt på. Men okay, det sker ikke. Så meget mandskab har man jo ikke. Det kommer ikke til at ske. Problemet er, at de gamle jo lærer de nye jo, hvordan man kører stedet derude jo. Og så de her læger derude, de bliver jo købt jo. Det kan I jo se, de er blevet jo. I kan jo se, hvor massivt det er over DR jo. Jeg skal ikke have en eller anden læge siddende over for mig, der skal sidde og nægte mig, at jeg er på et niveau, der er verdenskendt. Det skal ikke hedde sig. Skal jeg sidde en eller anden latterlig læge og sidde og bilde mig ind, hvad jeg er? Fuck dem, du. Altså, så får man lyst til at sige noget, men det må jeg nok heller være med at sige, jo. Så er vi i krig. Forstår I, hvad jeg siger til jer? Så er vi i krig. Det her, det er krig ind over Danmark. Det er krig ind over jeres børn. Man vil eje jeres børn. Og nu har Socialdemokratiet i samarbejde med USA lige fået det der plantet i alle kommuner, som har den her tro ind over jeres børn. Og en eller anden dag vil jeres børn komme hjem med det lort. Og hvis I ikke tillader det, så er I racister. Og I bliver hjernevasket til, at I skulle integrere alt det lort. Det er sådan, man gør det. Det er sådan, man lige hjernevasker hele befolkningen, og så lige indtager et helt land, og forhindrer dem i nogensinde at kunne blomstre op igen. For de fleste af os heroppe jo har blå øjne, og der er også mange, jeg ved sgu ikke, hvor mange der er tilbage, der har blondt hår mere egentlig. Det kan være, at de kommer ud af skeden med blondt hår, men det kan være, at det ændrer sig i hvert fald senere hen, jo, og det fortæller bare lidt om, hvad der foregår heroppe jo. Det her, det er jo, altså, hvorfor er jeg så fokuseret omkring det her race-spørgsmål heroppe jo? De kan jo se, de er fokuseret på det jo. Det er jo dem, der er sindssyge jo. De vil ikke give os frihed til at mødes med hinanden jo, fordi de er sindssyge. Og så trækker de det der racismekort, fordi de ikke lige kan mænge sig i os. Så er vi racister. Det der brune og lortefolk, ja, jeg har faktisk sådan lidt ondt, undskyld jeg siger det, men jeg har sådan lidt ondt af de mennesker, som er hvide med brune øjne. For de er bare et resultat af det mix, der opstod efter 1700-tallet.
Og mixet kan både være godt og dårligt. Jeg skal ikke gå ind i detaljerne med hensyn til det. Men jeg synes i hvert fald selv, at jeg skal have mine rettigheder til selv at vælge. Der er ikke nogen, der skal komme her og vælge for mig. Og det skal ikke sidde et eller andet sindssygt militærorgan, som mener, at et mix er meget bedre end det originale folk, der er her. Jeg ved godt, hvad det der militær er gjort af. Det er gjort af udlandet. Det har ikke en skid med vores land at gøre. Vi har en besættelsesmagt. Altid inde på Christiansborg, lige meget hvem der sidder der. Sådan det bare. Forstår I det? Som giver ordre ud til vores militær, som er i samarbejde med FN, som er udlandet. Amerika ligner slet ikke Danmark overhovedet. Vi er en del af Europa her. Men vi er i samarbejde med Amerika. Det må jeg tænke lidt over, hvorfor vi er det, når vi spejler os mere i Europa end Amerika. Altså, ja, jeg kan også godt lide at se mange af deres film. Jeg kan også godt lide alle de der ting, som de har hjernevasket mig med. Men det her, det er jo bare et spørgsmål om at vågne op, jo. Og se realistisk på tingene. Og ligesom forstå, hvad det egentlig er, man ser. Hvad det er, vi bliver præget med. Altså, nu kan jeg jo se det. Jeg bliver præget af det hele tiden, lige så snart jeg tænder for det der skide tv, jo. Jeg kan ikke engang sidde sammen med nogen, jeg kender, og så de kan tænde for tv'et, og så jeg kan sidde og omdiskutere de ting på tv, som jo er rettet direkte til mig. Jeg kan ikke sidde med min nærmeste og sidde og have en normal diskussion eller snak omkring, hvad det er, jeg ser på tv. Fordi så slukker man tv'et, eller man trykker væk fra nyhederne. Fordi at man sikkert har fået at vide et eller andet sted fra, og så reagerer man jo på den måde her. Men nu kan I alle sammen, I kan jo se det jo. Altså, I kan jo se det, og ja, jeg bliver irriteret over det. Jeg har prøvet at forklare min nærmeste, hvad der egentlig foregik. Men de har jo også... De har jo også blevet fodret med det her sindssyge fra mentalhospitaler, jo, at det er mig og inde i mit hoved. Og det er stærke sager, når man begynder at tale om mental psyke, ikke? Men det her, det drejer sig ikke om mental psyke. Jeg er rimelig rask. Jeg er bare offer til en sammensværgelse, som i hvert fald ønsker at danne det billede til folk, der elsker mig. Folk, jeg har kendt i hele mit liv. De er svin, som får deres løn, som sidder rundt om mig her også. Jeg ved godt, hvad der foregår. Der bor ikke nogen derinde, der bor ikke nogen derinde. Det må jeg så tænke lidt over, men der bor der, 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 der. Så ved man godt, hvad det drejer sig om, det her. Jeg skal være sammen med nogle af deres kællinger, eller så skal jeg ikke have en skid. Så skal jeg være udryddet, jo. Og I skal nok sørge for i hvert fald at hjernevaske det, jeg har tænkt mig at mænge mig med i hvert fald. Det skal de nok sørge for, ja. Så I kan bare sætte en pegefinger op i tændingen derude, og jeg ved ikke, hvad det drejer sig om. Har det et eller andet at gøre med, fordi I er blevet hjernevasket til, at... At jeg er til meget unge piger, eller hvad? Eller hvad er det, man hentyder til? Nu kan jeg jo se, at Bubba er jo inde i studiet. Oppe i mit hoved, så har jeg sgu været sammen med piger, der har været gamle nok. Det vil jeg gerne lige have lov til at sige til jer derude. Ja, nu har jeg siddet der nogle pressede forhold her, som har gjort som en ung mand, at jeg fik en brist ind over nettet. Jeg har været lige så ung som jer, sikkert. Jeg har nok været 23, 22, lige snart jeg flyttede ind i det her lort hernede, som har et eller andet advokatfirma i Rødovre, tæt på politistationen ude i Vestegnen. Og så er man kan stille spørgsmålstegn til, hvilken form for bestyrelse vi har hernede, og hvilke nogle mennesker det er udgjort af hernede. Er det folk, der arbejder på psykiatrisk afdeling og har et eller andet forhold til... som har sygeliggjort mig lige snart, jeg har flyttet ind hernede. Fordi jeg er blevet tosset over, at de har siddet og lukket dørene til de danske piger i det her land her, som en ung mand.
Det er jo, hvad de har gjort. Jeg kan se nogle af de her piger her, jeg har været i kontakt med, de er blevet inviteret ind i TV5. Og sådan noget. Så jeg ved meget godt, at det der medielort, de har haft en finger med lige fra starten af. Der. Sådan nogen, der kan opnå vores allesammens tillid, fordi man er på, når man er på tv, ikke? Men bagom, ja, hvad er det så i virkeligheden, det der apparat i virkeligheden egentlig foretager sig, hva? Vi kan jo ikke have en telefon, uden vi skal betale til lortet, jo. Vi kan ikke have ditten, vi kan ikke have datten, uden vi skal betale til det lort der, jo. Det er en tvunget skat, vi skal betale, der ikke er til at diskutere. Det er bare mærkeligt, fordi når man har købt noget en gang, så har man sgu købt det. Men det her, nej, man skal bare eje det, så skal du betale til det lort her. Så du kan ikke eje den teknologi, uden at skulle betale til det. Du må tænke lidt over. Det er også det, jeg har sagt. Den teknologi, I bærer ind i jeres hjem, det er fucking ikke bygget til jer, det er bygget til dem. De konstant kan høre, hvor I står hen politisk, og hvilke synspunkter det ene og det andet I har, hvis man har interesse for det. Der er sikkert også mikrofon i de der skide lorte-tv, man køber i dag. Jo. Kameraet kan man jo ikke engang se, hvis den er placeret midt i skærmen. Jo. Det kan jo sagtens være bag skærmen. Med farver henover, så man ikke kan se linsen. Ja, det i realiteten kunne det jo sagtens være sådan. Jeg siger ikke, det er sådan, men det kunne godt være sådan. Jeg ved, hvor sindssygt den teknologi er i dag. Det er klamt af helvedes til hele lortet, forstår I det? Og man er i gang med at sætte folk op i bokse og båse. Og ja, de kalder mig skildpadde og snegl, fordi de har blandet sig i mit privatliv. De har også åbnet nogle forkerte døre til mig. Jeg har da set en pige på et tidspunkt, hvor jeg var så meget i tvivl. Og jeg blev også ved med at spørge hende, kan jeg huske. Det var da jeg var yngre. Jeg lavede heller ikke noget med hende, vil jeg gerne have lov til at sige. Jeg lavede intet med hende. Fordi jeg var så meget i tvivl om hun egentlig løj om sin alder. Og hun var ikke dansk. Det var blandt andet også derfor, jeg var meget i tvivl, kan jeg huske. Omkring hendes alder, om hun egentlig løj om den dengang, kan jeg huske. Vi ved jo godt, at piger, de godt kan finde på at lyve om deres alder, jo. Vi ved jo godt, at lige snart de er teenager, så er det svært at se. Men det var også egentlig mødt igennem nettet, kan jeg huske. Men hun var ikke dansk. Så jeg var egentlig lidt ligeglad. Jeg var lidt ligeglad med hende. Men så I ved godt, hvordan drifterne er hos en ung mand, ikke? Så helt ligeglad var man jo heller ikke et eller andet sted, jo. At man skulle stå i det der tvivlsspørgsmål, ikke? Fordi de åbner op for nogle forkerte på ens bogpæl her. Men jeg kan huske, at jeg kyssede hende på maven, og så følte jeg bare, at det var forkert, det hele egentlig. Så stoppede jeg egentlig. Men jeg kunne da have haft sex med hende, hvis jeg ville det dengang. Det stod frit for mig at have sex med hende. Men allerede dengang, der virkede tingene bare forkert, når jeg beskæftigede mig med nettet. Det var bare ligesom om, det var forkert. Der var noget galt med det. Forkerte kællinger, jeg kom i kontakt med, jeg forstod det virkelig ikke. Fordi jeg husker mig selv som en rimelig pæn, flot fyr. Og fik også rimelig meget opmærksomhed som barn i klassen, kan jeg huske. Altså, det var da ikke, fordi pigerne ikke var vilde med mig. Altså, jeg havde da mange piger i klassen, der var skudt i mig dengang. Men lige så snart det kom til nettet, så var tingene bare vendt på hovedet. Og jeg forstod det virkelig ikke.
Og senere hen fandt jeg så ud af, at der var et eller andet galt med min messenger. Det var totalt fucked. Og når jeg skrev til nogen, så var det ligesom om, det var den samme mand, der sad bag. Og det har jeg så fundet ud af senere hen, at det har det så også været. For de der svin har jo siddet på skift ind over min kontor jo. Og hvor mange år er der lige gået af mine år, mens at jeg sidder og lukker ned for min messenger og de piger, jeg har prøvet at skabe kontakt med. Dengang, hva? Jeg kunne have endt op med en af de piger i dag, hvis der ikke er siddet en eller anden spadsovn over mig her, som havde et eller andet tilhørsforhold ned til Lyngby. Og ja, jeg vil det gerne indrømme, da jeg var yngre, som en ung mand i 20'erne, der så jeg sådan her på det. Jamen, man kan jo godt gøre sig venner med nogen, som altså, man kan jo godt være venner med hvem som helst. Det er jo egentlig lidt lige meget. Man kan godt være venner med dem. Så længe man ikke laver noget med dem jo. Det kan jo så være, man ønsker det senere hen, når man ved, at de er blevet ældre. Og i hvert fald er gamle nok. Så kan man oparbejde et forhold til nogle søde piger. Men det gik man ind og ødelagde for mig. Og jeg ved godt, det er de mennesker, der bor her, også den dag i dag, som er ansat hernede, som har et tilhørsforhold til psykiatrisk afdeling. Et eller andet sindssyg sygepleje udryddelsesmodel ind over os andre her. Man har ikke kommet og sagt noget til mig, at man lukkede tingene væk fra mig. Det gør man jo heller ikke ud på psykiatrisk afdeling, når folk de prøver at ringe til dem. Når man er indlagt derude jo. De kommer jo heller ikke og siger, nå, nu skal du høre her. Din mor, eller din bror, eller din søster, eller far, eller din kæreste, eller din gode ven fra klassen har lige ringet og spurgt ind til dig, og vil gerne snakke med dig. Nej, så siger de til dem, at de er ikke til stede derude. Og nu er det sådan, inde på psykiatrisk afdeling, der tager de jeres telefon derinde og behandler jer som små børn derinde. Og siger, at de hjælper folk. De hjælper folk ved at prunkere dem i døgndrift derude. Ved at tire dem. Ved at lægge op til dem og skal have sex med dem. Jeg kan virkelig godt se, at de hjælper folk derinde der. Fy for satan, siger jeg bare der. Fy for satan der. Skal have sådan en svensk basser herovre i stuen sige til mig, at jeg er psykisk syg. Som jo sikkert er en del af det her magtapparat, som jo har siddet ind over min kontor, lige siden jeg flyttede ned i Vadholm hernede jo. Og har været med til at lukke min kontor ned. Og har været med til at lukke danske piger væk fra mig. Bare fordi han sikkert har noget jødisk blod og har krøller og sikkert er irish-svenske sindssyg jo ikke. Jeg ved i hvert fald, de er en del af deres konservative gargak, jo. Det er jo konservativ ungdom, Ross. Og jeg har altid haft en mistanke. Sjovt nok, lige meget hvem der har boet i stuen herovre ved siden af, når jeg kigger tilbage, så har jeg egentlig altid haft en mistanke til dem. Ikke dem, der bor der nu, men bare generelt alle dem, der har boet der. Der var også nogen derfra, som også havde et eller andet tilhørsforhold til Lolland, kan jeg huske. Og nu har I lige set, at de har nævnt Lolland over DR jo. Så om den der lejlighed, den er lejet ud, eller den er købt, det er jo også et stort spørgsmål jo. Fordi jeg ved jo bare, at de skifter hænder hernede jo. Så det er jo det, jeg siger jo. Jeg ved, det er sådan. Som ikke skal hedde sig jo. For hvis det hedder sig jo, så får jeg jo ret i alle mine ting. Så har jeg jo berettet til en kæmpe fucking erstatning for alle de år, de har siddet ødelagt for mig her jo. Og det er jo lige præcis det spørgsmål, man ikke gider at udbetale jo. Det er det, man ikke gider at... Ja, selvfølgelig har jeg en psykisk brist i dag, efter at man har siddet og foretaget sig sådan en sammensværgelse. Det siger sgu da sig selv, at jeg har en eller anden forkvaklet synspunkt på alle mulige punkter med hensyn til andre mennesker i det her land her. Det siger da sig selv. Jeg har nogle magtbeføjelser, som sidder ind over Danmark her, som sidder og presser danskerne ud af deres eget land. Vi må godt leve i fred, hvis vi flytter til Amerika. Vi må godt leve i fred, hvis vi flytter til Rusland eller England, ikke? Så kan vi godt nyde vores liv jo.
Det kan man så tænke lidt over, hvis vi flytter de steder hen, så må vi godt have vores liv. Men vi må ikke have vores liv her i Danmark, vel? Det er nok, fordi de kommer fra de steder, ikke? Som sidder ind over vores befolkning her i det her land her, ikke? Vi glemte lige at nævne Frankrig også, jo. Der har vi også fået presse ind over, jo. Det er jo ikke andet end folk med baggrund, jo, som aber, jo. Altså med deres Abrahams tro og deres sindssyge, når man tager til Frankrig, jo. Det er også så opreklameret, jo. Det ligger også tæt nede på Italien og så videre, jo. Altså, så ved vi ligesom, hvor vi er henne, ikke? Jeg har sagt nok. Nu synes jeg bare, folk, de ligesom skal kunne se det, jeg ser. Og at jeg ikke er sindssyg inde i mit hoved, når jeg snakker om deres journalistiske virke på vores allesammens tv, som vi alle sammen betaler deres licens til. Var der ikke noget med, at under krigen, at det der tv-apparat, det hedder DDR? Vi kan jo stille os nogle spørgsmålstegn i dag, jo, hvad det apparat i virkeligheden egentlig er, vi betaler til.